Så kommer vi ned derfra. Det er ikke tænkt mig at sige en gang til. Så kommer vi ned derfra. Ja, hvad tror jeg har lyst til at leve i et land, hvor man lader en 19-årig tøs vinde melodigrafriet, hvad? Det største problem er sgu da ikke, at hun kan synge. Det er sgu da, at hun kan få fri fra skole, når de skal til Estland, mand. Hold da op, så kan de jo sende hende over på en børnebillet. Så sparer vi også lidt på licensen der, jo, ikke? Ja, hvad 19 år, hvad? Hvad fanden er det med de gode gamle, hvad? Tommy Semark, hvad? Og hvor helvede var Johnny Logan? Man kan sgu da ikke lave melodigrafri uden Johnny Logan. Det svarer sgu da til at lave en aften på TV2 uden Jesper Petersen, mand. Ja, så var det jo heller ikke værre. Kenny Lybke, han var der med på kor og leg og lupe mo. Så mangler der kun gravballe, mand. Så op er jo samlet igen. Ja, men de kunne sgu da det mindste skrive tekster, mand. Hvad fanden var det for en vindertekst i år, mand? Den gav sgu da mindre mening end Desmond Tutu på skøjter i Salt Lake, mand. Ja, du mener det da ikke. Hvis du virkelig mente det, så ville du jo hoppe helt overfra. Det er sindssygt, mand. Så ville det tage mig lige så lang tid at hoppe ned, som det tog Signe Svendsen og sige, hvad siger publikum? Hold da op, hun er meget lækker. Nu kommer du fandme ned derfra. Nej, da. Så bliver du nu af din klyn. Hvad er Grand Prix min far, mand? Jeg vil Kirsten og Søren tilbage, mand. Og nu kommer du fandme ned derfra. Det er ikke tænkt mig at sige en gang til. Vær fri her klokken 4. Nu kan du hjem med dig. Ja, hvad er det for noget Grand Prix, mand? En tosk. Hvis han tror, jeg ikke giver løb helt derop. Jeg skal til mand med sådan en bil. Se, nu stopper det. Så Helge Engelbrecht, det kan man sgu da forstå. Han er en af de gamle, ikke? Kan du køre mig til Tøjstrup? For reason for that, the motherfucker, he was standing there. The DJ train and grabbed the gauge just in case the motherfucker talk shit to be the victim on the front page. Nasser Carter. BMF. Motherfucker, eller hvad? Halløj, Nasser Carter. Hej med dig. Heine Hansen. Hvorfor lige det radikale venstre? Det er landets bedste parti. Okay. Men altså, radikal betyder anderledes, og du er jo muslim i forvejen, altså du burde have problemer nok, jo. For mere er anderledes. Nej, det radikale venstre er et parti, der ikke vender blikket indad, men udad. Muslimer, de har mange børn, fordi det er gratis. Hvem er de overordnet? Er det Marianne Jelved? Ja. Må du overhovedet have en kvindelig chef? Selvfølgelig må jeg det. Er det ikke patriarken, altså manden, der ligesom går ind og slår i bordet og tæsker kvinden der, så hun gør, som der bliver sagt? Jo, sådan er det. Sådan skal det da også være, altså. Ja, det synes jeg også. Hvor skal vi gå op og... Skal du ikke gå op og ordne hen? Op til valgkampen, der havde du sådan en lille pjece. Jeg har godt nok ikke læst den, men den handler åbenbart om din dealer, der hedder Narsers Lille Sorte. Men hvad er det med valgkampen der? Jamen, der er noget med troværdighed og ærlighed. Altså, det er derfor, jeg kalder den for den Lille Sorte. Muslimer må ikke drikke alkohol, fordi de tænder ild til alting. Så er det farligt. Perkerspille. Det hedder ikke perker. Jo, det gør. Men du må jo heller ikke sige nære. Nej, det må man ikke, men man må gerne sige perker. Det må man gerne? Ja. Okay. Når man er perker, så må man gerne sige perker. Ja. For eksempel, jeg må ikke sige perker. Jo, du er perker. Ej, det tror jeg ikke, at det er det. Er det godt? Så er vi kommet her til Kasternen, og jeg skal mødes med Olsen. Hej Olsen. Goddag. Okay, goddag. Og Sjandorf. Hej Sjandorf. Hej. Er det der, I bor? Ja, det er derinde, vi bor. Så lad os gå ind og kigge på det. Hvor mange er på din stue? Cirka 10 mand. Så hvad har I
spiser cremer og sådan noget til også, så man kan holde sig i orden. Cremer? Må man have piger med hjem på kasernen? Det ved jeg ikke, jeg har faktisk ikke prøvet. Men jeg tror ikke. Det går vist ikke. Super. Perfekt sted det her. Nå, har I et bad og sådan noget? 20 mennesker. Hvor vi så står og nærmest fægter om pladsen herude. Har I leget fægtekamp med pikken? Schandorf, Olsen, kom. Hvad i alverden er det der? Jamen, det er vores gulvklud. Hvad er det, I laver, siden at gulvet det bliver så klister bagefter? Hørte, der skulle være en øvelse, der hedder Tyrens røvhul. Det er der. Altså, så lander man sig bare op på rækker, og så venter man til at komme til, eller hvad? Ja, så stiller vi os op på de 20 mand, vi nu er i lang række, og så kaster vi os gennem Tyrens røvhul. Kan man få en af jer til at lige give en lille demonstration med at kravle igennem? Hold da op. Hvad så, hvis man er tyk? Ja, så kommer du så til at sidde fast i den. Det er problemet. Så må de andre om at skubbe på bag i. Altså, han kan bare ikke gøre noget. Han kan intet gøre. Han sidder simpelthen fast derinde. Super! Er det stedet, der går? Altså, vi bliver den helt puder baller derude, så... Ja. Jeg kommer nu, Olsen! Mand og dette usigelige svineri, skråt over for denne bøssuide trøje ved disse pindemader og dette halvrådende æble, at Team CSC præsenterede deres nye cykelhold. Jeg synes, Skibby, vi kommer fra TVP, og I stiller dig et spørgsmål. TV hvad? TVP? TVP? Det må du også. Var det svært at finde en parkeringsplads? Ja, Jeg tog toget. Jeg så kørte i S-tog med Jesper Skibby jo. Han virkelig bare totalt høj i hatten. Han råbte, hey, jeg ved ikke, hvem jeg er. Hele vejen ud fra Hundi. Det var det så ikke. Ikke nogen, der gjorde. Vi kommer fra TVP. Var det svært at finde en parkeringsplads? Det ved jeg ikke. Min kone har kørt herinde i bilen, så jeg tror nok, at hun har klaret det. Ja, altså, jeg så jo, det var Bo Hamburgers kone der. Hun kører rundt, det gør hun altså. Jeg forstår sammen godt, hvis jeg har taget cyklen herinde i hvert fald, det er helt sikkert. Hun er komplet sindssyg, hvis I spørger mig. Men det gør jeg nok heller ikke, jo. Tror du, Bjarne Riise er god til at finde parkeringspladser? Det tror jeg ikke. Var det svært at finde en parkeringsplads? Lige netop, ja. Er det ikke et helvede? Det er et helvede, men der er ikke oceaner af parkeringspladser her i København, så det var lidt svært, ja. Jamen, ham der Bjarne Riise, han kan slet ikke finde ud af det der parkere. Han kører forbi 4 toppladser på et tidspunkt. Jeg tror faktisk slet ikke, han kan bakke. Hvad gør I så med jeres servicebil? Ja, nu må vi være fra at stille dem udenfor her. Der holder en Audi A8 ulovligt parkeret derude. Kan det være hans? Ja, det er det nok. Det kan godt være, det er hans, ja. Ja, Bjarne Riise, han parkerer åbenbart, hvor han vil. Han ignorerede mig fuldstændig. Så han får en af dem her. Det virkede slet ikke, som om han kunne finde ud af at bakke. Hvad fanden går du på? Der er et rygte i journalistkredse, at Arne Melchior har tænkt sig, når han trækker sig tilbage, at arbejde med kold fusion. Med kold fusion? Ja. Og hvilken del af pressen tilhører de så? Overhovedet ikke nogen del af pressen. Nå, hvor de ligner en af dem på Landbrugbladet. Er der en mærkesag, man kan sige, at se det har inden for fødevarene? Ja. Udover bare at spise igennem. På denne historiske dag er der, som vi også allerede har hørt, sige meget. Man kan sige meget om Arne, men Arne er et af de mennesker, der har den længste afstand fra gennemsnit. Arne er ikke et gennemsnitsmenneske. Hurra! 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 Og tillykke. Kære Arne, lad mig gøre det helt kort. Som repræsentant for den kritiske journalistik, nu siden Kåre R. Skov, den lille tøsedreng i tøffelskoene der stak af, så vil jeg godt sige, kære Arne, vi kender ikke hinanden. Men du skal bare vide, at jeg som journalist beundrer dine evner til at gøre en forholdsvis stor sag ud af selv de mindste ting. Dit engagement, Arne,
får simpelthen Kat Albrechtsen fra Enhedslisten til at ligne en teenager i flytterod, og det er det, vi kan lide dig for. Skal vi ikke skåle for det? Og så har vi på Danmarks Radio Journalisters vegneskilling ind til en lille gang Carmen-curler, for vi kan så godt lide dit dramatiske dans for bølger i håret. Det er jo kaldt for det vandrende fønbølge. Men han bruger jo altså ikke noget føn. Det er om at ligge rigtig om natten. Det er om at ligge rigtig om morgenen og om natten. Hvordan ligger det med Weiss og Mæk? Jeg har ikke på et tidspunkt haft samme frisør, vel? Jeg skal ikke tage tiden nu, for nu skal der spises. Sådan, ja. Skål, sådan kan det jo være ude i journalistikken. Hold da i den spidsgang hule hivurde. Velkommen indenfor, der er pindemad og vin og alle de gratis glæder, man elsker til en sulten mand. Og der er pindemad og chokoladestænger og sådan noget herinde, du. Kan du komme ind og hilse på Mælke, det er den gamle rotte? Jeg siger ikke mere. Nok allerede nu. Altså, jeg skulle nok lige have børstet kalket af håret, inden han ringede i Folketingssalen igen, du. Hold da kæft, en bønne, man kunne ryge på sådan et valghallerum der, mand. Det skal lige slippe, Marker. Det er jo nogle større palle. Palle! Gille, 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 gille. Kunne du tænke dig at være med i en lille underskriftsindsamling, jeg laver for at stoppe Valentinsdag-imperialismen? Ja, helt klart. Jeg prøver faktisk at få stoppet Valentinsdag. Nej. Undskyld, har de fået den i anledning af Valentinsdag? Valentinsdag! Har du nogensinde fået noget på Valentinsdag? Hvad mener du noget af? Jeg får aldrig noget. Du får aldrig noget? Nej. Har du overvejet hvorfor? Hvor meget tror du, der skal til for at stoppe Valentinsdag? Vi skal nok have stoppet al blomsterimport i hvert fald. Al blomsterimport skal stoppe? Hvad koster sådan en spand der? Det kan være en 50'er. En 50'er? Hvor er den tradition fra? Det kommer fra USA. Den kommer nemlig fra USA. Hey, prøv at se, der er Jens Ocking. Kunne du forestille dig en dansk tradition, man kunne starte op i stedet for Valentinsdag? Nej, det kunne jeg egentlig ikke. Så skulle man bare hedde noget andet. Se det med Kirsten Nordholt. Synes du ikke, man savner lidt sådan en lidt mere spirituel dag, hvor man ligesom giver følelser, tanker? Ja, måske. Det må være. G-dag! Vask sønderne af dig! Åndelig G-dag! Kunne du ikke forestille sig, at man kunne finde noget mere dansk eller mellemøstligt, måske? De dadler. Sig det med dadler. Sig det med dadler, det lyder meget flot. Ja, min elskede. Dadler, Jan. Ja. Det skulle du da ikke have gjort. Det har ikke været muligt at aflevere vores 12 underskrifter mod Valentinsdagen til den amerikanske ambassadør. Vi må nemlig ikke filme nærmere end 100 meter fra ambassadegrunden. Men det skal ikke forhindre os i at gennemføre en protest. Lorte blomster! Møgblomsterdag! Skide møgblomsterdag! Valentinsdag, da amerikanerne blot selv holde denne tåbelighed i live. Og hvad man nu ville lige komme, fordi lige dernede, og det er en morgen, og Sanne Gottlieb, hun skal være med, så hun er nok lidt nervøs. Ej, hvor er det vildt. Altså. Ej, hvor fedt, mand. Hvis du var et dyr, hvad for dyr skulle det så være? Hvis jeg var et dyr? Måske en orm eller sådan noget. Hvor gammel er du? Jeg er 13. Jamen så, du er næsten kønsmoden, ikke? Kender det, man får ømme brystvorter? Ja. Det gør det er så det kender jeg godt, det er ikke særlig rart. Nej. Altså, men jeg har også fået, at jeg har fået det, det gør ikke noget, at det får... Er de ømme nu? Nej, ikke sådan. Nej. Er det okay, jeg holder min hånd? Ja, det må du gerne. Okay. Du bliver ikke urolig, eller? Nej, det er dejligt. Hvor gammel tror du? Det ved jeg, det var fordi, jeg kan se, du har bumset lidt meget. Er I gift forresten? Ja. Fordi man kan jo godt få børn uden at være gift. Jamen, ja, det er rigtigt. Kalder man det bare bastarder. Hvorfor er det at kvinder de falder for mænd med penge?
Vil du ikke snæve? Det er også godt. Det er faktisk bedre. Så har vi fået et eksklusivt interview med Rollo, okay? Vi skal nu... Hvad, mand? Hvad, mand? Hvem er det, der er Rollo? Det er mig, det kan jeg ikke løbe fra. Og det er dig, der er king? Ja. Er der så mange piger, der kommer hen? Det... Hvad siger du så til pigerne? Hej. Hvad, mand? Hvor er hende der pigen henne? Hun er lige i dag, hun er på hundepension. Og hvad hedder hun? Hun hedder Signe. Altså, så hun er simpelthen tæven i forholdet? Det må man sige. Når I står og spiller, ikke, er det så ikke enormt svært at koncentrere sig, hun er store babser? Har I mødt Jørgen Mylius så? Nej, ikke endnu. Det kunne vi smadre godt tænke os. Hvad? Hvis man lige mødte ham, så man bare lige ind og sige... Hej Jørgen. Hvad narko, mand? Har du bare taget narko? Ja. Hvad, mand? Det er en narkoklub. Har I et godt råd til os unge? Altså, mit nye stykke, det hedder Hallo, Hallo, Torshavn. Og det skal ligesom vise børnene, hvordan to voksne, som før har været i samme klike, de nu ikke længere kan sammen, fordi den tykke af dem har fået et nyt arbejde. Skulle du ikke koncentrere dig om din alfonsvirksomhed bag i Ekstrabladet, og så lade os andre om at drive politik, hva'? Du har nogenlunde lige så meget forstand på udenrigspolitik, som Joachim Mumle har på Kirkegaard. Jeg synes, personsamlingen er uden dybde. Men så rammer den i hvert fald flytter lige på kornet. Du har vel taget fejl af Farø og Færøerne, din gamle idiot. Det er jo ikke mig, der klamrer mig til magten som en bums på en parkbænk. Det er jo nemmere at vriste en fadel ud af hånden på Otto Brandenborg, end at få dig til at acceptere dine nederlag og træde tilbage i de gamle kvej. Jeg prøver at skabe sådan et univers, hvor fakta det bliver blandet sammen med en hel masse andre irrelevante fakta. Og det passer meget godt til min stil, og også det Ekstrabladets stil for den sags skyld. Det kan godt være, at jeg ikke havde lige så fast greb om den færøske undergrund, som du havde om din sekretærs patter. Altså, hvis der var så meget olie deroppe, skulle man da tro, at de havde fundet noget, da de borer deres tunneller. Ja, men kunne du så ikke lige så godt have foræret kongehuset til Orkneyøerne, nu du var i gang i din stære blinde holdning? Mussolini har ringet. Han vil gerne have sin ledelsesstil tilbage i de fedtede gamle promenademisbrug. Altså, jeg synes ikke, stykket illustrerer den konservative opløsning. Og så kan man faktisk lugte, at dukkerne har dårlige ånden. Britt Nielsen var tættere på en titel som solodansen ved balletten, end du var på statsministerposten, din mentale grusgrav. Det er jo nemt nok at sige på en, der forærer 360 milliarder til en flok fiskere og dit senile spektakel. Jeg synes måske, stykket fokuserer meget ensidigt på pengene. Og det er jo tåbeligt, når man tænker på, hvor mange milliarder de konservative ellers har smidt ud af vinduet. Nå, roligt nu, hva'? Du mener, at vi har rigelig olie, hvis vi begynder at udvinde det, du har i håret, ikke? Din gamle skidesfolder. Prøv at høre, konservative minder efterhånden om et Big Brother-hus, hvor alle er stemt hjem. Næste forestilling, det er så i morgen, når jeg er i Tønder. Det er et syngespil, der handler om Schengen-aftalen og Pia Kjærsgaard. Hun dør til sidst, men lad være med at fortælle børnene det. Går galt til polterappen. Jamen, det er jo nok en kombination af, at vi alle sammen har fået for meget at drikke, og ja, så må jeg jo også indrømme, at jeg er ikke særlig god til at håndtere store dyr. Det er jeg altså ikke. Nej, det kan vi se der. Det er en ordentlig tur, du får, hva'? Ja, det var ikke så godt, det var det ikke. Men dine kammerater synes, det så sjovt ud? Ja, det gjorde de jo, og det synes de jo så også, min næste den gør nu. Det er jeg jo ikke så meget for. Men hvis vi kigger med her i den langsomme gengivelse, så kan man... Hva'? Ja, det vil jeg helst ikke snakke om, det der. En bryllupsnat bliver jo nok ikke, som jeg havde håbet på. Remy bare virkede som et afskrækkende eksempel. Et er sikkert, vi må i gang nu, før det er for sent. Kvinder i Danmark, de får færre og færre børn. Hvorfor tror du, det er sådan? Det tror jeg, det er, fordi at folk de har travlt i dag. De har rigeligt set til. Prøv lige at tage den her ind på maven en gang. Sådan der. Sådan der. Prøv at mærke på det. Hvordan synes du om det? Jeg har en forlovet. Du har en forlovet? Det. Som hældte det, ligesom. Okay. Han skød det op i mig. Han skød det op i dig. Skal du noget senere på dagen?
Hvorfor? Fordi så kunne det være, at vi kunne mødes, så skal jeg vise... Så skal jeg selv blive gravid. Så skal jeg vise dig nogle ting, som du ikke kendte før. I må da vide noget. Søren, forklar mig lige, hvad er det, der er så spændende ved denne her linje her? Jamen, den viser det tal, som man skal over med hensyn til, hvor mange børn man får, for at befolkningen kan holde sin størrelse konstant på lang sigt. Hver kvinde skal have 2 børn i gennemsnit, og så lidt mere, så der er lidt at give af. 3 børn! Juhu! 3 børn! Juhu! Ja, det er ikke bare lige et par måneder, så er I klar igen? Nej. Skal I nu i eftermiddag eventuelt? Så falder det så helt vildt her i 70'erne. Hvad er det, der sker der? Frigivelse af p-piller. Den frie abort spiller nok også en rolle. Og præservativer. Overvejer du at få børn sådan lige forløbet? Nej, det gør jeg ikke. Det gør du ikke? Nej. Ved du hvad, så er det enormt vigtigt, at du husker at beskytte dig. Tak skal du have. Held og lykke med det. Hvad skulle der til for at få dig til at blive gravid noget hurtigere? Det tror jeg ikke, at der er nogen, der kan få mig til. Så. Penge? Nej, bestemt ikke. Sæd? Hui! Og det er sgu godt nok. Vi mangler ikke kvinder at gøre gravid. Nej, det her det er et spørgsmål om, hvor mange børn får de kvinder, vi har. Så det gælder altså om at få kickstartet de kvinder, vi har. Ja. Hver 10. kvinder søges. Det danske fødselstal rasler ned. Værsgo og kom nærmere. Kom du lige med en lille tur her, du, fordi vi mangler faktisk børn i Danmark. Er du klar over, at vi alle sammen må tage et fælles ansvar, ikke? Okay. Og så ligesom sørge for, at vi kommer i sving, ikke? Gummihandsker. Nu har gummihandsker. Skal du bruge på gummihandsker? Pipette. Skal du bruge en pipette? Nogen har en pipette? Skal du bruge en ske? Nogen har en ske? Danmark. Stå sammen om at skabe de nye generationer af skatteydere. Fremtiden bliver hård. Benhård. Karen der, som oppe på hendes pladeselskab, der er snakket med en fyr deroppe, som der vil vise mig ind til hende der, Karen der. Det er en fedt, mand, at du bare kommer her, mand. Selvfølgelig, selvfølgelig. Åh, hvad, mand? Hej, hej. Hvad, mand? Det var helt vildt. Har du det godt? Ja. Sig lige, hvad du hedder igen. Bittepeppe. Det der musik, som du synger, ikke? Mm. Altså mere, som du synger det. R&B tænker du på? Mm. Jo, det plejer det måske at være, men der er også nogen, man kan også godt synge, selvom man ikke er nære. Hvad, mand? Nej, men så kan man bare synge det, selvom man ikke er nære. Ja, nogen fra min klasse, de synes, at du er også god, ikke? Mm. Altså sådan noget, og så vi har snakket lidt om det og sådan noget. Men altså så... du er ligesom alle andre og sådan noget. Mm. Og har tynd mave en gang imellem. Ja. Hvis du skulle have et kæledyr, hvad skulle det så være for? Jeg har en kat. Den hedder Killing. Den her Killing? Ja. Hvor gammel er den? Den er 3 år. Okay, den er altså lidt sent i udvikling. Altså, hvis du skulle være dyr, hvad for dyr skulle du så være? Det ved jeg ikke. Altså, jeg tror, det er lettere for dig at sige, hvad for dyr du tror, at jeg er. Så tror jeg, du skulle være en markat. Er det en ave? Ja. Okay, det var altså ikke sådan ment. Jamen, så er det i hvert fald ikke en af dem med de store røde røve. Og tusind tak for autografen. Ja, men det er helt fantastisk. Og det er også Hej Julia. Hvor er det fedt, mand. Det er Peter fra mit pladeselskab. Han er her for at sørge for, at jeg opfører mig ordentligt. Hvor er det fedt, det var for et pladeselskab. Ja, men det tror jeg det er ja. Altså Julia, hvis du var en hest, hvad skulle du så hedde? Bella. Hvad, man? Hvordan er det en speciel hest? Julia, du skal lige koncentrere dig, fordi det er også et af mine første interviews. Der har du med på madpakken. Frikadellemad, eller? Hvad? Frikadeller, mand? Det er så vildt, jeg kan også have lidt frikadeller. Hvor tit er man ude at spille? Det kommer jo an på så meget. Er det så, hvor spiller man henne? Det er fordi, vi har ikke så lang tid, så det er nok fedt, hvis du svarer. Okay. Det er der ikke? Jo. Ja, så nu smutter jeg snart. Ikke også? Ja. Godt. Og så
indkøbscenter, vi har været i et bowlingcenter i Næstved, ikke? Så synes jeg også, det var meget naturligt, at vi var med i Herning. Hvis I køen her, gå ned bagom. Vi er blevet lovet. Jamen, skulle da ind og være det 11. nummer, helt ærligt. Jamen, vi er ikke klar med stemmerne, så gå hen. Okay. Tak skal I have. Hvor er det fedt, der er kommet så mange her i Herlev. Det er jo klart, det går galt for os, når Jan fucker op og tager fejl af bynavnet. Hvor dumt er det lige, det er? Det er jo klart, at vi kommer så skidt på start, ikke? At folk ikke kan lide min dans. Ja? Altså, det er bare pisseærgerligt, når det nu er blevet så gennemarbejdet. Jeg skal sgu alligevel til Herning den dag. Vi har bumpet og slår og blonderet nossehår. Jeg synes klart, det er den bedste tekst, når man sammenligner med de andre deltagere. Ikke? Altså, der står et billede af dig på mit bord. Altså, der står også et billede på mit bord. Det har jeg ikke at skrive sang om. Tak skal I have. Tak skal I have. Husk at musik, det skal høres i et messecenter. Tak. Ja, det er utroligt, hvad der kan lade sig gøre i et dansk Melodi Grand Prix. Jan Gintberg var her på scenen, og han er ikke med på den CD, der ligger i forretningerne på mandag. Jamen, jeg blev sgu sur. Det gjorde jeg. Så Kjeld Haik, han virkede ellers pisseflink. Så klipper de det ud. Hvad fanden skal jeg så gøre? Jamen, det kræver jo så, at vi ligesom prøver på at kigge lidt på, hvordan hun egentlig, hvad hun har behov for, og hvordan hun har det. Velkommen til! Anita har ventet på jer. Velkommen! Tror du ikke, det ville være godt, hvis vi fik 1,3 milliarder mennesker her til landet, så ville der være flere, der købte i jeres butik? Jamen, det var da en meget god idé. Umiddelbart, jeg har ikke lige gennemtænkt det. Du har ikke gennemtænkt det? Nej, har du? Vores udviklingsminister, hun har fået noget af en røffel, må man nok have lov til at sige. Og velfortjent røffel. 1,3 milliarder mennesker og en svidende røv fuld. Nogle mennesker trøster sig efter sådan en tur ved at købe sig en pony. Andre mennesker mener noget helt andet. Hvordan trøster du dig selv? Jeg ligger mig under dynen og håber på, når jeg vågner op, så er jeg 16 igen. Når nu den lille der er ked af det, hvad gør du for at trøste? Jeg har noget mælk. Ære dem på kinden, for eksempel. Ære dem på kinden? Okay. En sut. En sut? Ja. Hvis man nu bliver skældt ud af hele den borgerlige opposition, tror du så også, det hjælper? Godt være, du kan have en ordentlig spand for kakao til. En ordentlig spand for kakao? Okay. Og en rigtig stor plate. Kunne du måske lige give den her fotografi et lille kys på kinden? Så går vi op og afleverer en masse gode knus og en masse gode kys til Anita. Det kan det godt. Ja, ikke? Jeg vil ikke få dig til at kysse den her fotografi bare lidt på kinden. Så en lille knus. Jeg kan måske give en knus her. Så vil du give mig et knus. Det er det, vi er. Anita, you're lovely. Anita, jeg ved, du er der et eller andet sted. Jeg ved, du er ked af det. Anita! For nogle år siden havde vi en socialminister, Bente Juncker fra CD. Hun var socialminister i 14 dage, fordi hun sagde også dengang noget ret tåbeligt. Hun lærte bare ikke af det, og så er det ud af vagten. Så hvis man lærer, hvis man ligesom kommer ovenpå, bliver fortrøstet sig selv og ligesom kommer ovenpå, så kan hun faktisk vinde på det her. Ja, men hun bestemmer det selv. Hun bestemmer det selv? Ja. Godt, Anita. Kom så. I har ikke set Anita? Har I set? Er I her?
Jeg har noget til hende, nemlig. Kan I overrække det til hende? Og så må I ikke drikke det selv, og så er der et par A på kinden, og så er der et stort knus også. Anita, det skal nok gå alt sammen. Ulrik Wilbek er sat i karantæne. Nu gælder det bare om, at fnatten stoppes, inden den breder sig til resten af landet. Og jeg har nu specialist i små biller, der klør djævelsk. I skridtet igennem fra Viborg, Kjeld Strøm. Og Kjeld, er man nu sikker på, at håndbold er den eneste smittekilde? Kjeld, vi kan ikke høre dig. Kjeld, vi kan altså ikke høre dig herinde. Okay. Godt. Ja, mand, jeg skal op til Randi Lovbæk, mand. Hej, Randi. Ej, hvor er det vildt, mand. Hej. Og hvor mange år har du sunget? Jeg har sunget siden jeg blev født, nærmest. Altså, jeg sang, hvad er lige siden du blev født, mand? Ej, hvor er det vildt. Altså, hvis det nu var en spejepølse, hvad havde du så egentlig? Nej, hvad havde jeg egentlig? Det ved jeg sgu ikke. Nej, nu kan jeg svede. Kan du være svede? Ej, det er bare fedt. Jeg sveder nemlig også nogle gange. Det er dejligt. Jeg spiller sport. Synes du, at det forstår jeg ikke selv. Synes du, at mænd, der ikke er så høje, de er klamme? Synes du, at piger, der er høje, er klamme? Nej, men det er heller ikke ligesom det samme, vel? Er du irriterende? Ja. Hvad, men det kan jeg nemlig også gøre nogle gange. Er du rigtig? Ja. Hvornår skal du i studiet igen, så? Det skal jeg om. Det skal jeg om. Hvornår er det skal? Det ved jeg ikke. Det er godt. Ej, hvor er det vildt, mand. Så sidder du bare lige her, mand. Ej, hvor er det vanvittigt. Christine? Ja? Hvis det var en livret, hvad for en livret var du så? Så var jeg boller og kaj. Hvis du var med i Robinson, så ville det være den, der vandt? Ja, det tror jeg. Hvis du skulle ud på en øde ø, hvad ville du så tage med? Så ville jeg tage dig med. Hvad, mand? Fordi du har tænkt dig at æde mig, eller? Dan Marston, ikke? Der har han der vand, ikke? Ja. Og sådan ret rynket, ikke? Jeg kan ikke forstå, hvordan man synes, at en af rynker kan være en vinder. Du skal lige koncentrere dig lidt, Christian. Så du vil godt komme sammen med en af rynker? Ja. Hvad? Det er bare helt vildt, mand. Du skal se min morfar, mand. Han har helt nogle rynker. Skal du være med i bandet lidt? Eller måske være danser? Det er sikkert det er, som at du bruger til at gå på toilettet. Det er det. Spørgsmål. I sidste uge set dansende som en jitterbug. Dervish rundt i... Nu kan det fandme være nok. Fint, du er her, Bæk. Det kan du gøre. Men det her, det er simpelthen så sjovt, fordi at... DR-medarbejderen Jan Gintberg er blevet skudt i et studie i TV-byen i dag kl. 22.20. Det var efter sigende en forvirret mand, der skød komikeren på klodshold under optagelserne til programmet Show Off. Vi skulle nu være igennem til vores reporter Mogens Hanumark ved Rigshospitalet. Hvad er reaktionerne umiddelbart på Jan Gintbergs død? Ja, nu står jeg så godt nok på Jarl Hede. men jeg kan da fortælle, her har reaktionerne været rolige. Faktisk meget begrænset. Tak skal du have. Vi har nu en reportage med udtalelser fra folk, der kendte Gintberg indgående. Jan Gintberg er død.
En tv-stjerne på linje med Bent Henius, Preben Heide og hende fra Det Ren Kagemand, man ikke kan huske, hvad hedder. Men hvad har Jan Gintberg egentlig betydet for dansk komik? Ikke noget overhovedet, altså. Jeg er fuldstændig talentløs. Ikke en skid at byde på, du er fuldstændig låst. Der var ikke noget hjem, du. Det var en lort. Jeg synes, det er en lang lort, synes jeg, han var. Gintberg, så skal flyet skulle det tops, det kan jeg godt sige. Så op med! Jan Gintberg. Jeg troede sgu, du sagde Jan Erik Messmann. Jan Gintberg. Så er det for tidligt, vi på den idiot. Nu skal vi ned i studie 3 her i TV-byen, hvor mordet fandt sted. Ja, tak Trine, og hernede i studiet har vi fået fat i en af medarbejderne, og hvordan er reaktionerne på Jan Gintbergs død? Jan Gintbergs død? Han er ikke død, han er i gang med sit lorteshow lige herinde ved siden af, inde i studiet. Vi kan lige prøve at kigge lidt. Ej, helt ærligt. Det er altså for dumt. Det gider jeg ikke. Danmarks allerstørste efterårssatsning. Tilbage står så spørgsmålet, hvordan denne mand lokkede dygtige komikere til at medvirke, når man tænker på hans tidligere bedrifter. Som Trine gik ud på, at jeg flunkede fuldstændig med det program, der hed Helt Sort. Det par. Hvem husker for eksempel dette skoldshow? Lige flugt i finalerunden strømsvægt. Spørger man ikke med en scene, hvor hun hyrer en luder? Jeg skal noget med mit bagrør for stedet. Alligatorporno. Har vi lidt skrevet en skæt? Okay, fint. Ja. Nu kommer der noget, der er meget mærkeligt, så jeg vil godt bede jer om at hive op i jeres skydespring. Og så faktisk for det bliver meget svært på jer. Okay, godt. Jeg kører. Nu skal jeg faktisk kraftedeme til at stille nogle seriøse spørgsmål. Vi kommer over fra Danmarks Radio, vi vil jo godt være med til at stille nogle kritiske spørgsmål under åbningen, og det er jo... Så er det jo... At vi journalister er kommet for her, og det er rent jam, jo. Det er godt. S-tog, Metroen fra Isbergselskabet, Gentofte, ind under taget, der kører metrotoget, formentlig uden fører. Projektet, det bliver, som det også er nævnt, til på statens hus. Nu kan jeg forstå på Jens Andersen, at det er ikke bare et spørgsmål om at kalde en spade for en spade, men også et tog for et tog. Det var ikke muligt at lade ministeren fortsætte og så forbedre toiletforholdene samtidig i S-togene. Nu skal vi jo på Danmarks Radio stille nogle kritiske spørgsmål. Nu er sådan nogle S-baner-stationer her. Er der allerede fundet nogle af de der drengebander, der skal håndtere, eller er det nogen, man kaster senere hen, når det er bygget? Hvad er ministerens næste projekt? Det er gravet hul her. Det er gravet hul lige der. Så det bliver 2 stationer i et hul. Hvis de selv er stor forskel på dem, og så den måde Karriekast han arbejdede på. Det er nok. Så kommer vi ikke ligesom videre i den sag, kan jeg mærke. Ja. Yep. Jeg hører ligesom på stemningen, at det er tid til det gamle dans og kaffe nu. Ja. Vi vil lige have fået muslimsk gravplads der, om der er blevet inde. Jeg ved ikke, om der er nogen tilkommer af stationen af det her. Stop! For der er nemlig noget ved det her kamera, der ikke virker, kan jeg se? Jeg hedder Torsten, jeg er 35 år, og jeg kunne godt tænke mig at være med i det der Big Brother. Fordi at jeg ser alle TV Danmarks programmer, og jeg synes, jeg kunne godt tænke mig at være med. Vi kører.
Hej så, jeg hedder Morten, og jeg er 27 år og reklamekonsulent, og jeg ved, at folk vil have, at jeg kan godt lide at være spadet inde i et hus. Det gør mig ikke noget. Derfor er jeg den rigtige til Big Brothers. Hej. Jeg vil også være med i Big Brother. For der er lys, der er mørke, der er liv, der er død. Der er hæv, der er sving, der er TV Danmark, der er TV3. Der er... Det er dumt ud, hvis jeg laver oversked. Nå ja, nå, hvor tager vi den fra? Ja, det gør vi. Og den her gang, der fortsætter lige meget, hvad der sker. Også selvom de 3 rockere på forreste række rejser sig op og banker mig. Har jeg ikke fortalt, at jeg er engang på næsen? Det er nu tid for Robinson-ekspeditionens 32. byråd. Afgørelsens stund er kommet. Lad os nu se, hvem der skal forlade os denne gang. Jan. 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 Hvad sker der? Hvad sker der? Hvad? Kender du det? Du vågner op med en død liggende i din lejlighed, og man tænker, bare det dog er en jøde. Ja, hvad fik du det? Nej, mand. Og så i Danmark. Det er bare ikke til at slippe af med, vel? Mand. Og er det bare nede? For det er nemlig ikke sjovt at være i besiddelse af en rigtig død muslim i dagens Danmark. Det er svært nok at få den med på et diskotek i levende tilstand, og helt umuligt som døde. Sådan der. Hvorfor tror de, at muslimerne ikke må få begravelsespladser i Danmark? Sagen er jo, at selvfølgelig skal vi have den, og I må ikke have det i Ballerup. Kan det ikke være lidt uden for byen? Hvad mellem, når de lever en lille kraft? Det er endnu stærkt. Hvad mellem, når de er døde nu? Kan du ikke bruge sort dæk og så ud på forbrændingen? Du kan ikke det. Kan du syge på? Hvor mange klip for mig og en død muslim, altså sådan et par 1000 kilometer? Hvor kan vi få snakken om? Han ligger ude på, hvad hedder den, Bispebjerg? På Bispebjerg? Ja. Vil du ikke synes, det var mærkeligt, hvis jeg skulle flyve til Gardersøen og begrave til Grisefest? Men deres forældre, jeg ved ikke, om de er gået bort. Jo, det er de er gået bort. Vil det ikke være mærkeligt, hvis man fløj dem skulle flyve dem til Gardersøen? Jo, men altså, de boede heller ikke der. De boede jo her. Ikke? De boede her, ja. Nej, det gør jeg også sådan set også. Nej, det gør jeg. De må have kirkersplads. Men det er Haspergru. Det er Haspergru. Det er dem, hun skal have fat i. To the politician. Hvem skal jeg have sagt med for at komme af med en død muslim med? En død muslim? Første sag, sikkert fejl. Jo. Vi har jo 7 kirkegårde i København, så der er mulighed for at komme af med ham. Det er så ikke rigtig muslimske gravpladser. Den muslimske afdeling, og problemet er, at der har været begravet kristne i jorden før muslimerne. Jeg synes, det er helt vildt unfair, at man har dem i Østrig, som har jo Heider, og her har vi Søren Pind, og vi har ikke noget. Hvad er det, andre kan, som Søren Pind ikke kan? Hvad er det egentlig med Søren Pind? Ja, han har ansvaret for byens kirkegård, og dermed også en muslimske gravplads på Vester Kirkegård. Og hvis vi putter noget i eftermiddag, så vi står lidt med den billigste måde at fragte mig ud af landet på. Postvæsenet, tror jeg. Så, postvæsenet.
Ja, en enkelt muslim til Cairo. Cairo? Ja. Det er jo dyrt, det ved du godt. 32.571 jene. Hej, god tur. Med lidt held havner den døde muslim i en hvid jord i Cairo. Det var godt. Kan vi ikke redde det med et bagskud? Hvis I forstår. Ja, undskyld. Okay, super. Så står jeg her med Frank Høj, som var med til OL og fik en 6. plads, ikke sandt, Franker? Jo, jeg fik en 6. plads. Altså, når man har fået en 6. plads, får man så medalje? Nej, man får faktisk ikke noget. Så er der så nogle af de andre, der giver dig trøstediler? Den her, den har du fortalt, den har du fået din kæreste? Den har jeg fået min kæreste, den her. Ja. Den fik jeg juleaften. Okay, hvad hedder han? Den hedder Anne. Han hedder Anne? Ja. Det lyder som en franskmand, hva'? Kan vi ikke lige lave resten af interviewet over på sengen, måske? Vi kan lige over på sengen? Yes. Kom her. Altså, har du prøvet at have skader på pungen? Men altså, jeg har fået fjernet det, vi kalder en lille sædebums i skridtet. En sædebums? En bums skal bare blive større og større. Så det er altså en fedtkirtel i skrevet, som går amok? Ja. Det er ikke så lækkert, hva'? Er det seriøst med dig og din kæreste? Jamen, det er meget seriøst. Godt så. Så tror jeg, vi siger tak til Frank Høj. Vi går nu. Jeg står her sammen med cykelrytter Brian Holm og Brian, hvad er buksefedt? Det er ikke en form for fedt, man kommer i bukserne, så det knæder bedre, men det... Ved du hvad, Holm? Det er simpelthen... Jeg kunne høre på dig i mange timer. Når man får sædesår, hvor er det så? Altså, prøv at vente om en gang. Prøv lige at vente. Altså, hold med musen. Det er jo ikke, jeg gør jo ikke noget. Prøv lige at vente om bare sådan lidt. Hvor er det sådan cirka, man tror, man får dem? Det er om bag patterne. Lidt længere inde, faktisk. Altså, det vi snakker om, det er simpelthen mellemkødet, ikke også? Skridtet kan vi også kalde det, ja. Ja, altså lige mellem anus og penis. Rigtigt, ja. Prøv lige at vente om gang til. Jeg skal lige se. Altså, hvis sadlen er hård, så kan det også være, fordi numsen er for hård. Jeg vil sige tusind tak, Brian Holm. Måske hvis man kan få en lille nuser. Hej så. Her har vi så meget naturligt en breaker i programmet. Men nu skal vi ikke glemme, at det her, det er programmet, der har det, som I allerhelst vil se. Jan. Situationen er nu den, at der er 912 stemmer på Jan. Der er ingen stemmer på nogen af jer andre. Så den sidste stemme kan være afgørende. Omar. Omar, du skal forlade landet. Jamen, jeg har kaldet dig en Robinson-situation. Ja, men det er du sikkert stjålet for en af de andre. Kom. Har du ikke regnet med det? Nej. Jamen, du er jo perker. Ja, okay, selvfølgelig. Sådan er det. Ja. Jo, jamen, så regner jeg, at jeg skal svømme hjem. Nej, du skal med den båd derude. Nå, okay. Nogle af så aviserne, de skriver om, at ungerne i skolen, de kommer i slagsmål på grund af Pokémon-kort. Pokémon-kort, man skulle have sådan 2 rationeringsmærkerne var tilbage, ikke? Altså, men lad mig lige give jer en opsummering af, hvad det der Pokémon, det er for noget, ikke? Altså, man skal finde og indfange 150 Pokémoner, og dem man så har fanget, de bliver så stærkere og stærkere, de udvikler sig ligesom i Robinson, ikke? Børn, der slår hinanden ned for et skide kort. Altså, børn er nogle barnlige svin, undskyld, jeg siger. Altså, men jeg har faktisk sendt en mand ud i marken for at prøve at snakke med nogle af børnene. Hvad hedder du? Niklas. Hej, Niklas. Har du det der Pokémon? Ja.
Okay. Har du bytter i det der Pokémon? Ja. Kom nu til ham, mand! Giv ham nogle ordentlige spørgsmål, gå til ham for pokker! Bytter I det sådan tit? Ja. Kom nu, du skal gå til ham, mand! Han er jo halvkriminel, den lille møgeunge der! Når I bytter dem, er det så med nogle venner? Nå, så skal jeg kraftedeme selv orden, det er helt ærligt. Du skal sgu da gå til ham, hvad fanden stiller om nogle kritiske spørgsmål, du derhen, ved sgu da godt, at man er ude i noget lort. Ved du ikke, hvad skal du ude i noget lort, hva'? Du tager Pokémon-kort fra de andre unge, gør du ikke? Din lille møgklint, jeg skal kraftedeme ramme nok. Det er sådan en lille stabajk som dig. Tag den der, du, og den kan du få, og så kan du tage den knæft, du. Sådan der. Man skal bare gå til den. Nu skal du til sangens ungdom, det kan sgu tage lidt af hvert, du. Jeg skal tilbage til studiet, så kan du lære det. Vil du have et Pokémon-bolse? Vil du have det? Det er sjovt med tv, du mærker det. I sidder der. Rolig, Jan, rolig. Kokain, godt. Højre side, ja. Min egen højre side. Ja, nå, så jeg starter herovre fra. Og så til ugens piger, ikke? Man bliver sindssygt i musik, ikke? Jeg har nu indfanget og uskadeliggjort 2 dybt kriminelle asylansøgere, som jeg har tænkt mig at placere på Fugleøen i Hæblingesøen. Så kan I se, hvordan det er. I er blevet pisse søde inden 8 timer. Så kommer I ikke ud i samfundet igen, er I klar over det? Det er opføre sig ordentligt, eller samfundet. Eller altså er det rødne op på Fugleøen resten af jeres dage, er I klar over det? Her i bundløs kriminelle her er noget typisk dansk underholdning. Håndvægte og en pose med klemmer og snore. Kan I finde ud af at lave noget med dem? Så kan I blive på Fugleøen og rødne op! Og så kan I bare lade dem være så skide kriminelle! Jeg tror virkelig på, at stram isolation med vand omkring hjælper folks moral. Jeg synes, det er en god idé. Du synes, det er en god idé? Altså, jeg synes, det er et godt projekt. Sådan skal de have det. Jeg tror sagtens, du kan tage dem ind igen med det samme. Men er det rigtigt asylansøgere? Det er rigtigt asylansøgere. Det er jo ikke særlig farlige ud, de to der. Det er vanvittigt farligt. En af dem har oplevet nogle kvinder, en anden har angrebet en 7-Eleven med en grænsejl. Er det rigtigt? Hvis nu de bliver afkriminaliseret og kommer ind som meget bedre samfundsborger, det gør de ikke. Burde vi så ikke bare sende dem ud på en øde ø? Det kan jo være i landet herfra. Hvad det går at lave derovre? Jamen, de spiller noget ishockey, og så lever de jo kun af blade. Hvad tror du, der får Karen Jespersen til lige at komme med et forslag om, at de skal ud på en ny ø? Det ved jeg ikke. Hun bare har haft diarré eller sådan noget. Ja, han er så glad, han vinker, det var nok. Han er faktisk ikke... Ved du hvad, jeg tror, det er et udmærket projekt. Jamen, nødhjælp er blevet en industri. Men er det så nemt at få penge ud af folk, uden at de egentlig ved, hvad de går til? Det prøvede vi af her forleden på redaktionen. Vi valgte et formål, der er godgørende, velgennemtænkt, reelt, og som selvfølgelig ikke findes i virkeligheden. Vi valgte næbdyret fra Paraguay. Mest fordi, at næbdyr udelukkende findes i Australien. Og så fordi, at det altid er godt med noget med dyr. Prøv at se en gang. Paraguay. I 1998 blev 2 millioner af landets kvæg ramt af en mystisk hornsygdom. Den betyder, at en stærk syre konstant siver ud af deres horn og løber ned over disse kreaturers ansigter og for evigt forvrænger deres syn. Disse køer oplever ingen klarhed, smerte og meget lavt selvværd. 98% af Paraguays befolkning måtte skifte fag, og de fleste valgte krybskytteri. De skyder Paraguays stolthed, næbdyret, der i pulverform betragtes som et eksplosivt potensmiddel. Nu er den snart uddød. Dette vil velgørenhedsorganisationen Greenspan.org forsøge at forhindre. Deres folk er på gaden netop nu for at sælge klistermærker. Det er her, man kan give penge til Greenspan, hvis det er det, man har lyst til. Næbdyret i Paraguay. Er det noget, de har fulgt i medierne, den sag? Nej. Kender det at dø? Nej. Vi var i Horsens sidste uge, og så er vi i Lyngby den her uge. Vi har sådan en klistermærke, meget flot klistermærke. Og det er 10 kroner.
tænker over det. Så lad mig købe 5 klistermærker. Okay. De har en website, www.doc.com, Greenspan, og så man kan gå ind på døgnet rundt, er der updates med næbdyr og kvæg. De er truet af udryddelse. Ja, det er bare. Det er ikke godt. Hvis man spiser det her næbdyr, pulveret fra det, så får man en større potens. Okay. Køb et klistermærke. Det synes jeg altid. Ja, det synes jeg også. Må I spørge om noget? Et øjeblik. Det er fordi, at man tager næbdyrets næb, som jo er det mest kendetegnende ved det, og så bruger man det til potensmiddel for mænd. Det er ikke fis, vel? Det tror jeg ikke næbdyret synes. Vi har også en fordel ved, at vi har både Michael Carey med, og faktisk også nogen fra Pink Floyd. Det er indianerne i Paraguay, der skyder dem ned med giftpile. Det er også blevet gjort i Danmark indtil 1800-tallet. Vi syr sådan nogle små veste, som de kan tage på, når det er koldt i Paraguay. Er du interesseret i at deltage i nogle arrangementer, hvor vi kan bygge en rampe til dig, og så kan du lave nogle trickfri motorcykler? Vi har optagelser af et næbdyr, som en syg indiansk høvding har puttet ind i sådan en vaffeljern. Vi laver støttekoncerter med blandt andet Michael Carey og Mulia Salami-drengene deroppe. Hvis I har lyst til at komme op på torvet. Mange tak til jer. De pulveriserer det og knuser det, deler det op med ler faktisk, og så spiser de det som potensfremmende middel. Okay, så har jeg hørt om det. 10 kroner. Ja, så kan vi få et hver. Skorkassen på velgørenhed. Et klistermærke kan redde hele verden. Er I klar? Anstand, værdighed. Okay, vi er klar. Jeg kommer gående. Og ellers... Birgit K., 27 år, art director, selvstændig. Esmeralda, 32 år, alternativ behandler, økofreak, biseksuel. Mette E., 22 år, VUC-elev, danser techno, når lejligheden byder sig. Hanne H., 26 år, social- og sundhedshjælper, tyk pige, lidt usikker på sig selv. Er ligestilling nået så langt i dag, som I godt kunne tænke jer det? Jeg føler fuldt, at jeg vil respektere min mandlige ansat. Det føler jeg virkelig, altså. Ellers bliver det så også fyret, ikke? Altså, så er det fedt i dag, at man kan gå i den samme slags sko, ikke? Altså fyre kan jo godt have stået nogle sko her på, ikke? Uden at han virker latterlig, ikke? Ja, mænd er altså heller ikke så meget skulle have sagt nu som før. Hvis jeg vil være gravid for eksempel, ikke, så behøver jeg altså ikke en mand på samme måde som før. Altså, mænd er nødt til at respektere, at kvinder har sin egen krop, ikke? Hvordan vil I forholde jer til en udtalelse som den her? Altså, jeg synes ligesom, at man er nødt til at acceptere kroppen, som den er. Helt sikkert. Altså sådan noget som hygiejne, det er jeg slet ikke tid til, altså. Men man kan i hvert fald sige, at det var en super fed hat, han havde. Selvom man lugter lidt af tis, behøver man jo ikke være ulækker. Men synes ikke, det er ret kvindefjendsk? Altså, det ved jeg ikke, hvis han kan tjene penge på det. Synes jeg, det var hans egen sag. Det synes jeg ikke, man kommer blandet sig i. Men jeg synes, det er et meget kært overskæg, han har. Det er nærmest som en Chippendales-bar med hår på læben. Jo, jeg synes, man overser enormt meget, at det er en kvindefjendsk udtalelse, ikke? Fordi altså, kvinders krop er, som den er. Jeg kender også mange mænd, der er klamme, ikke? Og jeg kendte for eksempel en fyr engang, som drak af en mælkekarton, ikke? Det var også selv. Altså, jo mere jeg tænker over det, jo mere synes jeg egentlig, at det er i orden, hvis man lugter lidt af tis. Vil se det meget mærkeligt ud, hvis jeg starter op sådan her? Er det ikke meget sjovt? Okay. Skal den så blive der? Skal jeg bare starte med at børste den af? Prøv at jeg slet ikke kan overskue konsekvenserne af en fucking serviet. Det er du ikke på. Han arbejder med tv, han er vant til at tage mange beslutninger med en serviet. Det er nu tid for Robinson-ekspeditionens 32. ø-råd. Skal vi lave den igen? Godt, eller hvad? Jeg vil faktisk godt have den gang til. Afgørelsens stund er kommet. Vi skal nu. Hvorfor cykler de ikke, så de får lidt motion? Nej, cykler. Nu må jeg bede om min himmelblå.
Afgørelsens stund er kommet. Hej, jeg hedder Morten Grækker, og jeg har valgt at melde mig til... Hvad? Ikke Morten Grækker. Morten eller Mikkel eller et eller andet. Fordi ham der... Ikke Morten, men Mikkel det er jo Morten. Nej, men Morten... Men det for meget. Afgørelsens stund er kommet. Lad os se, hvem der skal forlade os denne gang. Okay, vi kører. Undskyld, jeg forstyrrer. Er det en vogn, de har med fra de varme lande? Nej, den har altså sandelig handlet her. Nå, jeg ser de røde... Synøse. Jeg afslører min fise om noget. Spiller de nogen sport? Nej, altså ved de hvad? Efter jeg er gået over til de nye tobakker. Tobakker? Altså, jo mere jeg tænker over det, jo mere synes jeg egentlig, at det er helt okay, at man lugter lidt af tis. Ej, du havde vi den, mand. Altså, regner jeg skal svømme hjem? Nej, du skal med den båd derude. Nå, okay. Det er koldt.